Så du har ikke andet i hovedet end sex hele tiden? Og jeg beder om vand potplanteren for en såpæk. Push jeg her. Fuldstændig proppet med sextanker. Hej, din lækker røv. Du må holde op med at tale til min bagdel, som om jeg er et kæledyr. Lille Pia bliver da forvirret. Hun tager hele hånden ind i munden sådan her, og hun tror, jeg ikke ser det. Ja, hun kommer. Hun kommer delen med. Hun kommer hårdt. Det må også være svært, når nu han er så stor, Grete, og du er så bitte. Ja, hvordan han sådan overhovedet kan nå ind? Måske I kunne tale bare en lille smule højere. Jeg tror, der sidder dernede i bord 5, der ikke kan høre, hvad I siger. Det her, det giver vi kraft ind, ikke mere. Vi lever et tomt og fisløst liv. Lad os blive skilt. Du får nogle kontanter i hånden, og så slipper vi fra det der advokatlort, som kun gør en pisforvirret. Gør en pisforvirret? Alt for meget papirarbejde. Ja. Står der idiot her? Yeah! 2,5 det værd. Det er jo ikke så meget. Det er millioner. Det tror jeg skal kaste op i. Konen kører rundt i Mercedes, og I sidder her lige nu på førtidspensionister fra Bulgarien. Højre bagløb, den virker. Du har hyret en russisk lejemorder! Du er fuld! Når nu de kan høre en morder, hvorfor skulle vi så ikke? Ja, fordi det er ulovligt. Ulovligt? Ja, det er ligestilling. Det var kvinde i mig. Hun kom pludselig bullerne frem. Du er en mand! Jeg kan ikke tænke uden Chardonnay. Jeg henter mere. Du vil ikke ud og lede efter mænd, der ser en smalbrus bil. Og et orbe. Hvad fanden i helvede ligner han, hva'? Han sprang faktisk til, men det er fandme aldrig set før. Nu skal jeg fandme vise dem kvinder med kæmpe store nasserigt. Mænd har da også et hul. Som ligesom er skabt til et andet, ikke også? Det ved jeg da ikke. I potter tit kreds omkring det hul, ikke? Ikke for pokker. Som sulten kat omkring en pakke lav på steg.